Velkommen til OneStroke indledning level 1. Jeg lægger en wipe med noget vand, så jeg kan tørre penslen af, og så lægger jeg nogle dråber vand, så jeg hele tiden kan fortynde malingen en lille smule, hvis den bliver for tør. Penslen skal altid være helt glat, og den må ikke være busket eller hård, der stritter nogen steder. Du kan ikke male med en pensel, der ikke er helt glat. Når du er færdig, renses så meget maling af med vand som overhovedet muligt. Derefter gnider du penslen grundigt ind i olie. På den måde vil de sidste rester af maling ikke tørre ind, og du vil kunne holde din pensel fin meget, meget længere. Du kan sagtens lade olien sidde på, når du har den i skuffen. Når du skal i gang med at male igen, så er det vigtigt, at så meget olie som overhovedet muligt kommer ud. Du skyller lidt i vand, og så tørrer du det af på papiret og bliver ved, indtil du synes, det er væk. Hvis du ikke gør det, vil malingen skille. Brug altid samme side af penslen til den lyse farve. Det allervigtigste ud over penslen i OneStroke-teknikken er, hvordan farverne bliver fedtet sammen. På hver sin side af penslen samler du henholdsvis den lyse farve og den mørke farve op. Som du ser her, trækker jeg korte streger på min palette, og jeg bliver ved, indtil farverne er helt blandet sammen. Jeg tilføjer en smule maling en gang imellem, men bliver ved, indtil jeg er tilfreds med både fade og konsistens. Malingen skal kunne flyde af penslen, uden man skal trykke særlig hårdt. Dette step skal ikke bare overstås, det er hele basen for, at du kan lave nogle flotte designs på neglene.